Jamen, jeg var 8-9 år, og der kunne jeg godt tænke mig en modeltog. Og der kendte min far gennem det job, han havde, nogen, som havde et, som de gerne ville sælge. Så da jeg fik det i julegave, og skulle se at pakke det op, så spurgte jeg, ved du godt, hvad det er? Ja, det tror jeg faktisk godt, jeg ved. Hvem der har været længst i klubben, og det er faktisk mig. Jeg er alderspræsident på det område, så jeg er formand, og det har faktisk været fra klubben, den var et halvt år gammel. Og det år, jeg forlod arbejdsmarkedet, det er så 22 år siden, fordi klubben er 22 år. Og der var det en, der sagde til mig, jamen hvad skal du så få tiden til at gå med, når du ikke skal arbejde med forsikringen længere? Så det ved jeg faktisk ikke. Jamen det er du nødt til at have forberedt, hvad du skal bruge din tredje alder til. Og det viste sig så samtidig med, så var der nogen, der var ved at starte Viborg Modeljernbaneklub op. Og så tænkte jeg, jamen jeg havde jo noget til at ligge i skabet derhjemme, så det kunne nok være der, jeg skulle begynde at bruge nogle interesser jo. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få en pakke ud af kassen her. Ja. Det er sådan et meget simpelt lokomotiv, og det var der i stort set samtlige startpakker, man fik dengang. Og de vogne, der var med, der var sådan 2 vogne her. Det var togsættet. Jamen jeg var 8-9 år, og så havde man jo forskellige legetøj. Og der kunne jeg godt tænke mig en modeltog. Og der kendte min far gennem det job, han havde, nogen, som havde et, som de gerne ville sælge. Og det var så med ude at se på. Jeg var vildt begejstret. Så da jeg fik det i julegave, og skulle se at pakke det op, så spurgte jeg, ved du godt, hvad det er? Ja, det tror jeg faktisk godt, jeg ved. For jeg tror faktisk, det er op fra Hans Jørgen. Det hed han nemlig der, hvor vi købte det. Og det er ganske rigtigt, det var det tog, de har været oppe og hente. Jeg tror, jeg har været her i, ja, det er 4-5 år, vil jeg gætte på efterhånden. Jeg kan knap nok huske det. Tiden går så hurtigt i min alder. Primært det er mig, der er hovedansvarlig for, at vores elektricitet det kører. Og det er rimelig kompliceret her med at gøre. Vi kører 2 forskellige systemer. Det der hedder 3-skinne fra Märklin, og så kører vi også 2-skinne fra Fleischmann og Lima. Og det skal holdes separeret, og så alligevel ikke. Når vi skal køre med det, så skal det køres over den samme pult. Og det er mig, der har designet det, og derfor så er det også mig, der ved godt, hvordan det er skruet sammen. Men jeg prøver hele tiden på at få de andre opdrag til at finde ud af, hvordan det virker. Så der er flere om det, og det er det på alle de ting i klubben, at det er ikke godt, når der er noget, der hænger for meget på en enkelt person. Min far og brødre og min far sådan noget, det var godt og praktisk begavet, hænderne skruet rigtig sammen, som man siger. Så jeg elsker at gå og rode med at lave ting, og det om det er træ eller det er strøm og sådan noget, det er sjovt. For eksempel det at tage sådan en lille dum lyskæde med nogle meget små dioder, som man køber for ingen penge, og så lave det om til gadelamper. Så vi starter med sådan en bambuspind, som du bruger til at lave dit kyllingespyd på, inden det skal på grillen. Så tager vi en gammel skjorteknap, sætter vi så en diode nedenunder, og så kører den ned, så er der sådan lidt af det, der hedder krømpefix lige udenom, for at ledninger bliver kamufleret, og så selvfølgelig, Arne han er gammel telefonmand, han kan jo ikke leve uden der er sådan nogle klokker på, og derfor så har der blevet sat klokker på. Tråden den mangler vi, og den tror jeg sgu heller ikke kommer på, fordi det bliver for bøvlet. Men sådan en gammel telefonpæl, eller lysmast, gadelampe, det er jo noget af det, vi synes er sjovt at gå og få selv, og få idéerne til, hvordan kan vi lave noget, som er ingenting lige pludselig bliver sat sammen, og så er det noget, der er sjovt. Lugten af et damplokomotiv, det glemmer man aldrig. Store, stærke maskiner. Mekanikken i det, altså det er fascinerende, når sådan stængerne de kører på siden af den, og den kommer prustende der, det er lækkert. Mit første tog, det fik jeg af mine forældre, og der har jeg så været 8-9 år gammel. Og det var sådan en lille oval med et godslokomotiv og 2 godsvogne. Det var starten. Jeg var jo selv med ude og købe det, fordi det var mig, der havde forstand på det, selvom jeg var 8 år. Og jeg havde jo haft kataloget og bladret i det for at finde ud af. Og så var der også mange af mine skolekammerater, som også havde elektrisk tog, og så sugede man til sig. Det var med til at starte det, og en gang imellem så samledes vi jo, og så byggede vi vores baner sammen. Der var en af mine skolekammerater, de havde et stort loftlokale, hvor vi kunne være. Og det var meget spændende at finde ud af, hvordan man kunne køre med flere lokomotiver og få en rigtig lang strækning at køre på. Så kom bøvlet bagefter. Det var når vi skulle skille det ad. Hvis skinner var nu vis.
Så derfra så blev mærket nede under bunden på skinnerne. Der var sat nogle streger på, så man fik sine egne skinner med hjem igen. Det er primært været Arne og jeg, der er gået ned på de nye og ned på det store. Og Arne er vild med at modellere landskaber og er rasende dygtig til det. Jeg startede i klubben for 4,5 år siden, lige før corona. Jeg er lidt alt muligt mand, men primært så bygger jeg landskaber. For 5 år siden, der vidste jeg ikke en pind om det. Jeg ved en hel masse om det i dag. Det første, man går i gang med, det er jo, at man har et byggemøde. Så finder man ud af, hvor meget plads har vi til rådighed. Så laver man en grundtegning. Finder ud af, hvad skal det være af skinner og skiftespor og alt muligt andet. Og hvad landskab skal det være? Hvad lokomotiver skal man bruge? Og hvilken epoke skal man bruge? Det er lidt nørdet, men der er forskellige epoker. Og det vi kører, det er det, der hedder epoke 3. Det er alderen derfra, hvor man stadigvæk kører pænt med damp, men også man begynder at køre med diesellokomotiverne, MY'erne og MO'erne og sådan noget. Så det er den epoke, vi prøver at ramme. Og det skal vi så også gøre med husene, og det skal vi også gøre med andre ting på de store anlæg. Det er sådan for at holde fast i, at det ser harmonisk ud for det der. Så det kigger vi meget på. Når de så har lagt sporene og sådan noget, så begynder jeg at finde ud af, hvordan skal landskab så se ud. Når man bygger landskab, så starter man jo med det grundlæggende. Skal der være en bakketop her? Skal der være en gravhøj her? Skal der være en tunnel her? Eller sådan noget. Det er jo det, man primært bygger op først, og det bygger vi op i Flamingo i dag. Så det vejer stort set ikke rigtig noget. Det er Flamingo det meste af det, så får det en skal af køkkenrulle, der er strimmel, og så med lim ovenpå, og så bagefter så sviner vi dem til med maling og jord og græs og alt muligt. Ikke rigtig græs, det er plastikgræs. Det er vigtigt, at hvis vi bare lægger det græs på banen, eller på pladen, nu tager vi lige og lægger lidt lim her. Og der skal vi gerne lim på det hele, ellers så falder det bare af igen. Så det vi gør, det er, at vi kan lave det statisk. Vi kommer noget strøm på, og så har vi sådan en til at strø med her. Jeg sætter noget strøm til herover til pladen, og så kommer jeg græsset i den her beholder. Og det må gerne blandes med lidt forskellige farver sådan. Og så kommer græsset ud af bunden her. Og når jeg nu begynder at ryste det her, så skulle det gerne, og det kan man tydeligt se i hvert fald der, at det rejser sig op. Så får vi et rigtig fint resultat. Det er jo med at gøre det så levende som overhovedet muligt, og vi kan se det alt efter, hvad farver vi kører med. Træproduktion, det er simpelthen høstbindegarn, der bliver klippet i stykker, og 2 stykker ståltråd, der bliver snoet omkring det, så det bliver sådan helt, det ligner en flaskerenser. Og så bliver de spidset til, og så bliver de spredt bagefter. Samtidig der er nogen, der går ud og researcher i en skov, hvordan ser den egentlig ud, og så tager man nogle billeder af det, og så prøver man at bygge det op, det billede der. Jeg fik mit første tog som 9-årig i julegave, og det fungerer stadigvæk, men har været pakket væk i rigtig mange år. Dengang jeg fik toget, som 9-årig, det var jo enormt stort, fordi der var jo ikke andre, der havde sådan noget. Men det kom der jo så. Min fætter, han fik 1 år efter, og han udviklede det gennem mange år, kan jeg huske. Så jeg var mere op ved ham, end jeg brugte mit eget tog. Vi har en masse bygninger dernede. Altså blandt andet den bygning, vi er her i, den er også dernede. Vi har remisen, vi har Viborg Banegård, som der så omkring 1955. Så har vi den første banegård, som var i Viborg fra 1865. Den har vi selvfølgelig ikke kunne se, men der har vi så fundet nogle billeder og stregtegninger fra. Det har vi bygget så godt vi kunne, kan man sige. Så har vi jo Peter, som, altså han er virkelig hårdt. Han bygger dem selv i pap, i målestoksforhold. Så på det store anlæg dernede har vi jo en model af Jarbæk Kro, som han har bygget, været ude og måle den op, originaltegninger og sådan noget. Også på de store anlæg og på modulerne er bygninger af stationsbygninger, Rødkærsbro og Bækkelund og så videre, som er bygget som nøjagtige kopier af de rigtige bygninger. Dem sidder Peter og laver i hånden.
Du kan ikke købe dem som model, så skal de være der, fordi det er et Viborg omegnsmiljø, vi har, så må man bygge det selv. Og så har vi også bygget, det var sådan en idé, sådan lige pludselig, med så vi skal da have bygget et sygehus. Så vi har lavet en modificeret udgave af Viborg sygehus, hvor der er en helikopterplatform på toppen, og hvor helikopterne rent faktisk kan lette fra. Skal vi stoppe først? Sygehuset er jo en efterledning af det eksisterende sygehus, vi har i Viborg. Og for et par år siden blev det besluttet, at vores sygehus skulle have en helipad. Men på grund af manglende penge, så blev der kun lavet foranstaltninger til selve fundamentet. Men nu kommer der her i år og bliver etableret således, da Viborg sygehus er et akutsygehus, så har man også ønsket at have en helikopter, som kan blive henholdsvis til Skødstrup eller til Skejby i Aarhus. Før i tiden landede man et par kilometer herfra, og så kørte man i ambulance ind til sygehuset. Men med helikopter, det bliver jo selvfølgelig en forbedring af, hvis der er noget, der skal gå stærkt, og de ikke kan lave det på Viborg sygehus. Når den ene først får en idé, så vælger det ud af alle de andre, de også gerne vil have det ene og det andet og det tredje, så det får aldrig inde. Der er sådan nogle skjulte oplevelser rundt omkring. En herre, der kommer fra skoven, der er tissetrængende og sådan noget, står og tisser ned i åen, og en jæger, der står og skyder efter et eller andet. Man kan se lysglimtet fra geværet, når det går af. Så der er noget at opleve hele tiden. Vi er jo både perfektionister og kreative, men også vil gerne lære fra os. Rigtig mange har fået øjnene op for det, ved at de har været en tur i Wunderland i Hamburg. Altså Wunderland er så fantastisk. Den miniatyre verden der, detaljerne, det er så fabelagtigt. Når man så ser lidt bag ved scenerne, altså, der arbejder vel 100 mennesker dernede som modelbyggere, og den kreativitet, de har, det er så inspirerende. Det når vi ikke på højde med, men det vi laver, det kan vi godt være bekendt. Børn nu om dagen kører jo ikke med tog, og der er jo ikke nogen, der ser et damptog, lugter et damptog, som jeg gjorde, bliver inspireret på det der. Så det er jo meget af det der med, hvad foregår der i skærmen og sådan noget. Det er jo lidt synd, fordi det er jo lige så meget den kreative proces. Det er jo ikke det med at køre med toget. Det er skabertrangen, det er det kreative, det er i at bygge tingene op i korrekt størrelsesforhold. Og det er jo nok også den der med at opleve, at du får tid igen, når du bliver pensionist, og så også det at komme lidt hjemmefra. Fordi mange gange så får dine sociale behov, de bliver jo fyldt på arbejde, og man skal hjem og have fri fra det. Og så her, der er det hyggeligt, og selvom vi kun har klubaften, onsdag aften, så er der nogen i klubben næsten hver dag. Lige nu der er vi 18, og på det tidspunkt, hvor vi var allerflest, der var vi godt 40. Og det er jo en kamp, ikke bare for os, men for alle andre modeljernbaneklubber. Hvem tager over med hensyn til modeltog? Og vi har faktisk haft kontakt til nogle unge mennesker, som godt kunne tænke sig at arbejde med det. Men der er de helt på det niveau. Hvordan er det, man programmerer, og hvordan er det, man programmerer togen til at køre osv. Og det er formentlig det niveau, vi skal på, for at det kan have interesse. Fordi om det er det ene eller det andet lokomotiv, de er mere interesseret i, hvad den dekoder, der sidder i lokomotiv, kan. Hvor vi andre, vi er så gamle, der det er sgu da et flot lokomotiv. Sådan et har vi da haft alle sammen, ikke? Men der er jo ikke ret mange unge mennesker, der i dag får modeltog. Jeg venter spændt på, om der kommer nye medlemmer. Men der er ikke mange nye medlemmer, det er der ikke. Jeg tror, at klubben har en levetid på 10-12 år, 12-15 år. Så tror jeg ikke, den er mere. Fordi vi kan jo se, når vi rekrutterer nye medlemmer, det er modne herrer. Jeg selv er lige blevet 70, men vi har da også nogle stykker, der er i 50'erne, et par stykker af dem. Men jeg kan godt forestille mig, at når der går en årrække, jamen, så folk de tager måske lysten og evnen til at, altså når man bliver ældre, så bliver der jo nogle problemer også med at kunne holde fast på tingene og få øje på tingene og sådan noget, ikke også? Så vi skal jo bruge lys og masser af lys og luper og sådan noget til at lave tingene med efterhånden. Så ude i fremtiden, hvis der ikke kommer flere, jamen, så dør klubben jo.
Jeg ønsker selvfølgelig, at klubben skal blive mega gammel. Og jeg ønsker også, at der er nogle medlemmer, som stadigvæk har et fantastisk godt samarbejde, og vi har en rigtig, rigtig god dialog på kryds og tværs. Bare det sociale samvær heroppe, det er næsten mere vigtigt end det, vi ellers går og laver, synes jeg.